Nu er det fandme nok, far. Jeg så ikke nogen anden udvej. Det var forfærdeligt at se min søn sådan. Det startede som en god fødselsdag, men det skiftede. I dag er det dit livs fødselsdag. Wow! Se. Jeg skal sige om. Åbn nu dine gaver, Philip. Åbne dem. De er rigtig gode. Tada! Du vælter jo hele huset. Skal jeg lige vise jer, hvordan man gør det der? Jeg har lige mødt en pige. Hun er helt igennem sød og ved mig. Jeg kunne ikke holde ud mere. Jeg blev simpelthen så sur. Jeg måtte få det ud. Nu er det fandme nok, far. Philip, det skal vi meget på kostskole nu. Okay. Og så skal jeg stå med sådan en... Nej, Mikkel skal stå med sådan en kniv mod mig, og så skal jeg gøre sådan... Jamen, det er først, det første scene, der går du hen sådan her. Far, jeg synes fandme, det er nok, I gør. Det er ikke mig, det er Mikkel, der skal gøre det. Nå, okay. Og så, når du finder far. Mikkel er jo som far. Han er jo størst. Ja, far. Yes. Og så skal jeg... Så, Mikkel. Ja. Selvfølgelig gør jeg det. Fuck, det Men er jeg kan vildt. sige, at... Kæft. Ej, hvad er det tøj? Sådan her. Nå, Philip, nu skal du med mig. Har du startet? Ja. Start. Oliver. Du, yes. Okay, Okay.